Er det for at prøve at sige, eller noget? Jeg er jo forbi det over det, vil jeg bare ønske. Hvorfor så en, der sker? Jeg spejler og filmer mig meget hjemme. Jamen, ensomheden er ikke kun, og det er også på min konto. Altså, det er ikke særlig fikst, og det er ikke særlig charmerende i længden. Nej, absolut ikke. Altså, at man bare render rundt og filmer sig, det er ikke særlig fikst, det kan jeg godt se. Det er ikke nogen særlig... Ja, hvad skal jeg gøre? Hvad jeg føler, det ikke er der? Jeg tror bare, jeg skulle bekræfte mig selv. Der var ikke nogen andre omkring. Altså, hvad skal jeg have? Jeg tror, hvad skal jeg bare... Ja, i virkeligheden, det er pinligt, men jeg tror, det er bundet af usikkerhed. Ja, det er svært, så hvordan skal jeg kunne forsvare det? Ja, jeg er usikker, jeg er usikker på, hvem jeg er. Jeg er usikker på mig selv, primært. På det tidspunkt. Jeg er usikker på mig selv, så jeg sidder lige her og snakker, fordi jeg bliver nødt til at høre min egen stemme, fordi jeg har en underlig influenza-tilstand. Jeg er meget bekymret for, hvad jeg sådan, synes, folk er blevet, verden er blevet mærkelig, og jeg synes egentlig, vi alle sammen er blevet sådan lidt sindssyge, og jeg er forskrækket over, hvad der foregår. Hvad er sådan en menneske? Jeg er i sommerfugl og pænt mandetøj og paraplyer og helt fransk og sådan noget, ikke under bøgetræet og alt det der. Jeg vil ikke have det sådan der, det kan ikke være meningen, hvis bussen er kørt. Så går man ind og tager en kop te, eller spiser en pizza på den sags skyld, eller ender ind og kæmper sig ret, når man finder det fineste ting, eller sætter sig bare ned til vandet og kigger på fuglen og synes, han har det pragtfuldt. Det hele, det kan ikke være meningen, det hele skal være så skemalagt, at man er så sur hele tiden. Hvad er jeg sådan på det tidspunkt? Hold da op. Har jeg været sådan? Man skal kunne se ud over sig selv og være loving, ikke? Man skal kunne nyde solen. Hold kæft, hvor må de have mig, undskyld mig udtryk. Det må da virkelig hæde mig her. Og kunne indånde alle luften. Sådan lidt. At det er for eksempel på en sprøller ind i hjem. Ej, hvor lige må hæde mig. Så kan der være, at der er en, der er meget smukkere, der hænger et andet sted, som er så billig. Og hvis din veninde brænder af til din middag, så kan det være, at du ringer til nogen og får den mest fantastiske telefonsamtale. Eller det er så mange kræfter, som man skal ind i en tibi. Altså, det er jo ikke, vi er jo helt forkerte i hovedet. Ej, hvor må de hedde mig. Nej, hvor må de hedde mig. Nej, hvor må de hedde mig. Det kan du også mærke, hvis for eksempel man sidder i et selskab, og der er en, der fortæller. For eksempel en fyr, der fortæller, at han er ved at bygge carport, så er de der materialer, holder det, eller rødner det ikke? Eller... Ej, hvor må de hedde mig. Nej, hvor må de hedde mig. Ej, hvor må de hedde mig. Det er virkelig det happy hipster der, hun. Altså... Jeg postede ikke rigtigt, det gør jeg, så jeg gør. Jeg sidder her i en lille nordjysk landsby. Min mand og mig flyttede før. Jeg har fået en masse... Ej, hvor må de hedde mig. Ej. Jeg har været næsten halvvejs ude af den i lidt over et år. Men der er dage, hvor jeg ryger tilbage, så får jeg tilbagefald. Og så er jeg på den igen, desværre. Og så står jeg i et frygteligt dilemma. Skal jeg... Hvem skal jeg tænke på? Skal jeg blive ved med... Eller lederskild skyldfølelsen, og så filme med Pelle, eller skal jeg bare sige, hvad de siger i de her meditationer, og let in go? Min mand har været meget frustreret. Jeg har ikke glemt, det var sådan noget. Han har været meget frustreret. Hvad for noget, min mand har været frustreret, eller hvad for noget, siger jeg? Undskyld. Selvom jeg næsten er ude af det, jeg startede hos en terapeut. Jeg ved ikke helt altid, hvad jeg skal gøre. Så det er det løse. Vores liv og tro på en højere magt. Selvom jeg næsten er ude af det, jeg har startet hos en terapeut. Jeg ved ikke helt altid, hvad jeg skal gøre. Jeg er meget yndig egentlig på en eller anden mærkelig måde. Jeg siger nu, som jeg vil sige, som jeg vil huske på resten af mit liv, det er, som man siger, som vi er så af, magtesløse overfor vores liv. Hvem skal jeg tænke på? Skal jeg blive med eller lederskild skyldfølelsen, og så følge mig med Pelle, eller skal jeg bare sige, hvad de siger i de her meditationer, og let in go? Min mand har været meget frustreret meget længe over det her med min mor og mig, og min medicin og alt det her.
Selvom jeg næsten er ude af det. Jeg har startet hos en terapeut. Jeg ved ikke helt altid, hvad jeg skal gøre. Det må bare sige, at det er. Her kommer jeg rigtig af bedre vidende, hva'? Men ligefrem at ødelægge så meget af folks liv, ikke? Ja, men altså, men jeg ved ikke, hvad der sker sådan i fasen, når man lige har udtrappet noget medicin, og man så ikke er helt sig selv, ikke? Det ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvad svaret er. For sådan, det var måske en trend på det tidspunkt. Var det bare, fordi det var en trend, eller hvad? Var det, fordi det var en trend? P-I-S-S-E, irriterende. Det kan jeg da også se. Så godt sød. Jeg tror, jeg hører bare. Stupid hipster. Angry dude. Jeg skulle bare se, hvordan jeg selv var, tror jeg. Fordi jeg havde identitet i virkeligheden, så var jeg bange for, hvem jeg var. Og jeg var bange for, men jeg var meget usikker på mig selv. Jo. Hvordan folk kunne lide mig, eller om de ikke kunne lide mig. Eller sådan. Ikke bare, det var også noget med, altså, fordi jeg, man skulle kunne føle sig safe. Og det gjorde man så absolut ikke flere år efter. Krisen der med altså nedlukningen og sådan noget, så var jeg i hvert fald ikke. Der skal jeg da love for, jeg ved ikke, hvad det var, jeg skulle straffes for. Kom for godt i gang, så være sådan lidt for hedhed. Så skal jeg bare. En rose så jeg skyde, oppe den frosne jord. Alt som var sådan skudt. Would you punch her in the face for 1000? Altså. Hold da op, jeg bare. Hold. Det var selvfølgelig, det er lidt negativt selvfølgelig en gang imellem, når man hele tiden taler om alle de her dårlige ting, man har været ude for. Nu kommer der noget nyt, der hedder god råd. Det kan jo godt være meget, meget givende, det kan også være lidt nævnyttigt med god råd. Så vil jeg hellere sige, at jeg vil fortælle om, hvordan jeg selv kom ud af det her. Jeg ved ikke, som jeg vil kalde skidt måske, og som også har været en hjælp. Hvordan jeg selv langsomt er kommet videre ud af medicinen. Jeg var rolig, ikke? Hvad jeg personligt mente, jeg kunne gøre for at få det godt i min sjæl og i min krop, uden at følge mig med medicin. Det allerførste, jeg gjorde, som faktisk betød, at jeg lige pludselig røg op i nogle kæmpemæssige doser af psykofarmaka, det var holde op med at ryge. Det kan, hvis man har lavet psykiatrien og har gået og fortrængt en masse sorg og bekymringer og vrede og skyld og angst og alt muligt, komme i mindre værd, så kommer det jo ud eksplosivt, når man dropper de her cigaretter. Faktisk vil jeg sige, at jeg ved ikke, om det var derfor, men et halvt år efter rygestoppet, så blev jeg faktisk indlagt på en lukket afdeling. Jeg var usikker på mit udseende også, men det er jo ikke blevet bedre. Det var ikke det, jeg var vildere nu med de her sociale medier. Det var næsten ikke så utåligt. Var. Men jeg gik ikke rundt. Det er fordi, jeg var usikker på mit udseende. Men jeg gik ikke rundt og forventede, at jeg blev målt meget andre steder. Det var mere sådan over for mig selv og dem, jeg kendte i forvejen. Ikke så meget sådan for andre in public eller noget. Fordi der synes jeg, vi passede os selv, for jeg synes, vi havde vores eget liv. Ikke? Så det var ikke noget, der gik som. Hvad er det for noget, det her? Hej skat, jeg vil bare sige, at jeg ikke har kunne leve op til de ting, du gerne vil have, jeg skal gøre. Jo, så er uvinder. Altså, det er noget, jeg har været på rigtig længe. Jeg håber på, at jeg hører fra dig i løbet af dagen eller aften, og jeg håber på, at du vil tage imod den her undskyldning. At tage imod, hvordan jeg kan tænke sådan om dig. Og jeg har været meget ked af, at jeg ikke har kunne leve op til de ting, du gerne vil have, jeg skal gøre. At jeg ikke kan være, som jeg var dengang. At jeg ikke kan være, som jeg plejer. At jeg ikke
gør lige så meget rent, jeg ikke har lige så meget styr på maden. Jeg er frygtelig ked af det. Jeg er virkelig ked af det, så jeg ved godt, det ikke var... Det er ikke optimalt. Det er ikke en parodi, men det var faktisk ikke engang en parodi. Det er en pinlig. Jeg vil flåre mig selv. Jeg vil flåre mig selv. Helt forkert det her, ikke? Jeg er ikke flåre mig selv. Det er ikke sådan, vi skal have det. Det er ikke sådan, vi havde tænkt, det skulle være. Det var ikke engang skuespil. Det fandme ikke engang skuespil. Det er en masse smukke oplevelser rundt omkring de lokale. Det var ikke engang skuespil. Jeg vil gerne være sund og glad og kærlig og have det rigtig godt med min mand og min kat. Og jeg vil gerne prioritere jer rigtig højt. Og jeg vil gerne prioritere vores velbefindende rigtig højt. Jeg er bare fuldstændig mast. Det kan være, det er meget. Hej skat, jeg vil bare sige hej. Jeg vil bare sige, at på rigtig længe. At tage imod, det er ikke optimalt det her. Hvad fanden foregår der? Altså, jeg er begyndt at bande mig i os. Hvad for noget? Spiller jeg skuespil? Hvad er det for at sige til mig nu? Hvad er det min egen video? Ja, det er nok det smarteste. Jeg har godt nok meget på jer. Det er også været rigtig høre andre. Skal du så ikke gå ind til hende? Nej, det er ikke til hende. Det er godt klar, at vi skal have stået. Det er ikke så det, vi har holdt på. Nej, det skal jeg nok lade være. Jeg kan sange på, at det her, der skal være her. De andre har en fest. Det er i virkeligheden, når man finder ud af, at man får i virkeligheden har den helt dokumentarisk. Det er sådan noget helt andet. Ja. Jeg tror, det er fordi, man er sløj af ens mave, gør sådan der. Det må være, at begge to har det sådan, at de fejler noget fysiologi, og så jeg tror, det er, stress, og så en blanding af udrensning, og så selvfølgelig, når der sker mange følelsesmæssige ting i en, så går man med, og så gør fag, er det ikke? Det tror jeg, det er i hvert fald, det er så meget, man siger. Lørdagforskaller med masser af ting, vand, frugt, sådan noget der. Der var lørdagforskaller i bunden, eller? Ja. Ja, det er der. Ja, ellers er man bare en følsom sjæl, der har så svært liv, og så er den bare ikke helt normalt, den er. Altså. Det er ikke
Hvad? Interessant, det er kun Thomas Andersen, det er jo. Skal jeg have noget olie? Hvad folk havde det, kan jeg tænke på? Nej, det er meget op i tiden, at alle folk tror, det er helt godt at lave lidt, ikke? Og vi kan ikke vide det jo. Det er bare også noget dumt, hva'? Altså, hvorfor skal folk mig? Hvorfor stør de mig ikke på hele? Det betyder, at det er det. Hun vil tør at sige det. Hvor har du det der steg? Det der pizza-pand? Den er helt i orden. Jeg er P-I-S-S-E, jeg ser andre. Ja, det var fint. Fantastisk. Altså, voilà. Nå, okay, det var så det.